Det er Kristoffer her. Ja, men det er altid, så du giver mig tid til at hjælpe os en lille smule i hvert fald. Ja. Det er meget stor pris på i hvert fald. Man kan sige, at der er mange måder at gribe det der an på i forhold til rengøringsbranchen. Hvor lang tid har I været i gang om det, I har nu? Den her kanal, Snivuniverset, som du kigger på, den giver mig jo en masse henvendelser i øst og i vest. Og i og med, at jeg sidder og snakker meget om alle mulige mærkelige ting, så er der selvfølgelig nogen, der skriver til mig, rækker hånden ud, spørger om hjælp, eller spørger om råd, eller spørger om vejledning, eller mine erfaringer med et givet område. Og i det tilfælde, Christian, City to Clean, mand og kone, bygger et rengøringsfirma, ud til nogle penge. Klassisk scenarie, den er jo set før, om det er rengøringsfirma, eller tømmerfirma, eller malerfirma, eller lave den nye papirsklips, der er meget bedre end den tidligere. Så modellen jo set før, at folk gerne vil være selvstændige, og godt vil frem i verden, og skaffe nogle kunder. Og det er altså nu primært den vigtigste evne, som selvstændig, det er at kunne skaffe kunder. Fordi det er, du kan sidde med verdens bedste idé, hvis du ikke kan lukke en ordre, så er det lige meget alt sammen. Sådan ser jeg det i hvert fald. Og jeg har selvfølgelig nogle idéer til, hvordan man kan gøre det. Ud fra budget, hvor mange penge er der til rådighed, hvor meget tid er der til rådighed, og sådan fremdeles. Så jeg har inviteret Christian på en kop kaffe. Hun forventer verdenssituationen, og så får jeg givet dem mit indspark til, hvordan man kan skrive noget af det andet. Og jeg tror, vi kommer til at filme det med sådan en helt kort basis. Handler lidt om at lave nogle salgsfremmende aktiviteter hver eneste dag. Ikke bygge salg op i, at jeg sælger kunder mandagen. Hvis I har set mig, så kan I jo se, at jeg filmer på alle mulige dage, men jeg sælger altid. Der er altid nogle salgsaktiviteter i gang. Eller er i gang med at planlægge den næste. Eller er i gang med at lave e-mails. Eller er i gang med at lave marketing. Eller er i gang med at tage. Der er salgsfremmende aktiviteter hver eneste dag, året rundt, hele tiden. Og det er i hvert fald noget, det jeg tror på, der virker. I forhold til at skabe inbound leads. Eller lave salg. Eller lukke en ordre osv. Nå, det var det for i dag. Nu vil jeg køre hjem og holde fyreaften hjem og tæve konen. Og passe mit barn. Nej, det var for sjov. Og til at starte med er det jo sjovere at tjene pengene selv, end at give dem til nogle andre. Indtil man lige har fået bygget noget kapital op, ikke? Ja. Så, men hvor står I henne økonomisk, bare lige sådan, det spurgte jeg lidt til dig, da jeg snakkede med dig om. Siger, hvad jeg er villig til at investere for at få den ene kunde hjem. Det er så kunder i min forretning, der leverer en gennemsnitlig omsætning på næsten 500.000 per år. Så rentabelt, og så vil det være rentabelt i et år. Altså det vil sige, i år 1, der har jeg tjener jeg ikke nogen penge. Det så kommer så i år 2, og 3 og 4. Begynder jeg så at avance på. Det er sådan, jeg ser det. Okay. Så når vi snakker økonomi, og sætter du andre til at arbejde. Hvis du sætter andre til at lave salgsarbejde for dig. Hvis man kan sige sådan, når du bygger en hjemmeside, så der er annoncer op, eller får telemarketing til at ringe, eller. Og så kan man sidde og lave et regnestykke over, hvad tror man så, man får ind af kunder, når man har brugt de 100.000? Yeah. Så kan man sidde og sige, vi får for 1 million i omsætning, lad os antage det. Jeg spurgte jo til at lave en liste i forhold til salgsfremmende aktiviteter. Vi har så set lavet lidt af det, det vi sådan kunne brainstorme. Ja, bilreklam, netværksmøder, kontakter, flyer som arbejder, mødebygning, sponsor, børnefodboldklub, lokal eller sportshal, lokalavis, reklamegaver, lavet logo. Det her det er jo salgsfremmende aktiviteter. Noget af det kan man også kalde branding og fastholdelse. For eksempel, når Jens render rundt og filmer, har det jo en del i at skaffe nye kunder, men også en del i at fortælle en god historie, så de kunder, jeg har, synes, at vi er meget søde, også selvom vi laver fejl. Det var, jeg tror, det er jo de fleste fejler, da de bruger nok tid på det. For at sige noget, hvor meget tid jeg bruger på det her, så er det on and off måske 60-70% af min tid, der går til salgsfremmende aktiviteter. I dag for eksempel, det eneste, der ikke er salgsfremmende i dag, jeg laver sådan en dag som i dag, det er, at jeg kontrollerer, at Charlotte derinde fakturerer. Ellers er alt andet salgsfremmende. Det er meget den her tanke med at få mere og fastholde det, jeg har. Det er meget sådan den måde, jeg tænker på. 5 minutter om dagen, det er ikke nok. En time om ugen, det er ikke nok. Du har nogle lister med salgsfremmende aktiviteter. Noget kan I selv lave, noget skal I købe ud i byen. Så lad os bare tage LinkedIn for eksempel. Så skrev du til mig. Det er en salgsfremmende aktivitet. Jeg får gjort rent her, jeg får også gjort rent derhjemme. Sådan nogle ting, jeg sagde. Det gør, hvis du skriver til 10, det gør alle de andre også. Bare de har et stort nok firma, så vil de alle sammen have det behov, som jeg har. Så en salgsfremmende aktivitet kan være at skrive 5 beskeder hver dag. Så har du gjort 5 ting den dag. Det kan godt være, du ikke har brugt så lang tid på det, men du har i hvert fald gjort noget. Forestil dig at gå ned på hos Ørstedsvej. Har jeg gør rent derovre, skulle vi ikke lige komme med et tilbud her? Vi har ikke noget kørsel, derfor kan vi sætte en god pris. Ja. Argumentet er skide godt for at lukke den næste. Altså nabosalg. Og det er jo sådan, man kan bygge en salgsstrategi. Hvad er det, vi bruger vores tid på?
Men noget, hvor I også er gode. Hvis I ikke er gode på telefonen, det var det, jeg lidt sagde i telefonen, ja. Så skal I ikke bruge tid på det. Så skal I sætte nogle andre til det, hvis I har råd til det. Der er bare nogen, der er dygtigere end andre. Ja. Men det er i hvert fald at spille sig selv god der, hvor man er god. Hvis du ikke er god til at starte en samtale med en kunde, fremmed kunde, så skal du gøre noget andet. Altså. Så i stedet for at gå ind og prøve at lave et koldt canvas-salg på en frisør, så kan det være, du skal bare dele brosyren ud. Så kommer Christian efterfølgende og siger, hej, så du vores brosyre, vi lagde sidste uge. Man kan bedre sådan fornemme et flow i tingene af, at man gør det, man er god til. Du bruger en time på at dele 10 brosyre ud, frem for at gå ind og lave et dårligt salg, som ikke bliver til noget. Så kan du så 10 gode ting, eller skrive 10 gode mails på LinkedIn. I kan godt snakke hjemmeside, vi kan godt snakke Facebook og sådan nogle ting og sager. Men det er dyrt, at I kommer til at få privatkunder af det. Vi fokuserer meget mere på erhverv, fordi det er jo dem, vi har. Jamen lige præcis. Det er også derfor, jeg vil bare nu sige, ja. Du kan snakke marketing af hjemmesider. Der rammer du bare bredt. Så I skal ikke være bange for at prøve ting af. I skal bare vide, at det sætter, at al salgsfremmende aktivitet sætter jo en pris på den kunde, I kommer til at få ind. Så hver gang hvis I sender en annonce i avisen, koster 5.000 kroner at sende annonce i avisen, og I får 0 kunder ud af det. Mm. Så har det kostet 5.000 og ikke at få nogen kunder. Så lad os sige, at I bliver ved lige indtil I får en kunde, og I ender med at få en kunde, når I har brugt 25.000, så er den ene kunde koster 25.000. Og øjen kan I lave på alle kunder, det er altså, hvad har I investeret for at få, altså for hver krone I investerer, hvad får I så ud af det den anden ende? Mm. Og sådan som, jeg har min forretning, hver gang jeg investerer 1 krone, får jeg ca. 4 kroner i omsætning. Så det koster 400 kroner for en til at udfylde en kontaktformular på jeres hjemmeside. Så finder vi ud af, at der går 10 henvendelser for at få 1 erhverv. Så for at få 4 erhvervshenvendelser, så skal I have 40 henvendelser ind på siden. Så sætter vi et 0 mere på. Koster det 40.000 kroner for 4 henvendelser, som bliver til 1 kunde. Så har jeg fundet ud af, at nu koster 1 kunde, som I gerne vil have, 40.000 plus jeres tid. Og som alt er der en opstart, det er dyre første måned og de her ting og sager. I skal investere lidt ekstra tid for at gøre kunden glad tilfreds, fordi det tidligere firma har sejlet, og de ikke lige har haft rengøring en måned op til. Der er rigtig mange, der bruger telemarketing. Det er også derfor, at det er for tidligt for jer at gå i gang med, sandsynligvis. Fordi der er rigtig mange, der har for lidt penge til at investere i det, fordi lad os sige, du ringer og bestiller 5 møder, så får du 5 møder. Du kan sagtens være uheldig at ramme 5 dårlige kunder. Ja. Så har du også ikke fået noget ud af det, udover at du står regning med. Men jeg er så nødt til at gøre noget for overhovedet at få. Jeg skal jo gøre et eller andet. Det er også sådan, jeg ser det. Jeg er nødt til at gøre noget. Ellers kommer de ikke. Sådan meget konkret, hvis I gjorde noget hver eneste dag. 5 salgs. Det er sådan, det var det, jeg havde forberedt til i dag. I skulle lave 5 salgsfremme aktiviteter hver dag. Den ideelle kunde, det er jo kontor. Mm. Ja. Hvem er restauranter? Det er typisk tidligere om morgenen. Ja. Yeah. Skoler. Jeg synes jo, den her idé med, at du er ikke tid til at komme på gaden i hverdagen. Du kan gøre noget i weekenden. Du skal gøre noget på en computer. Vær lidt proaktiv. Skriv til folk, når du kan se, at de har et firma. En ting er, at man laver et stykke marketingsmateriale, hvor man skriver, at man er verdens bedste. Det gør vi alle sammen. Og det gør alle andre også. Men der er ingen grund til, at i en personlig henvendelse ikke at være lidt ærlig med tingene. Prøv at høre. I kunne sgu godt bruge en kunde. Det har jeg også sagt masser af gange til salgsmænd. Jeg kunne rigtig godt bruge dig som kunde. Du ligger rigtig godt i forhold til, hvad jeg gerne vil. Altså kunne slynge et tal ud for at kunne starte en dialog op. Ikke? I skal finde nogle områder, hvor I kan udnytte, altså hvor I er henne. Altså jeg tror på den her med at komme ud og åbne en dør til nogle små almindelige selvstændige, hvor I kan se dem i øjnene i øjenhøjde med dem. Ikke? Det er altid nemt at sidde og sige, at det er hårdt og svært. Man bygger sådan nogle undskyldninger op for, hvorfor det er svært. Ikke? I skal have fokus på at åbne dialoger med kunderne. Hjemmesiden den er fikset. Facebook side plus annoncering. Den synes jeg, den skal I lave lige om lidt. Det er mig, der kommer og gør rent. Prøv at høre, du skal tage det helt roligt. Det er mig, der styrer på det. Ja. Det er mig, der kommer og gør rent hos dig. Det var faktisk det, som det er også det, vi sagde. Kunde, der har været spurgt, hvem kommer og gør rent. Ja. Så kigger vi, jamen det er også to. Og det hører vi faktisk. Nå, ja. det vil jeg gerne. Ja. Så var hun lidt mere interessant. Så er der meget mere interessant. Så folk meget interessant. Så vil jeg da også være. 100%. Nå, så gik Christian og hans kone fra firmaet City to Clean. Dagen i dag var sådan relativt kort, sådan snivneværsmæssigt, men det her det viser også lidt en anden side af mig, og noget af det, jeg bruger min tid og energi på. Det er dog ikke det, jeg lever af. Det er jo en fritidsbeskæftigelse, så at sige, at jeg prøver ligesom at hjælpe andre på vej. Der er jo løbende nogle videoer, hvor I også kan se det her, det kommer lidt i fremtiden. Det er ikke sådan noget, jeg har en aktiv strategi for, men når det giver mening for mig at sige ja tak, og det er inden for en branche, jeg ved noget om, og hvordan man kan gøre tingene, så har jeg en tendens til at sige ja tak til at prøve at hjælpe folk lidt i gang med nogle ting og sager. Typisk er jeg også stærk på salg. Og i hvert fald på den administrative drift af biksen. Og det er jo det, jeg kan hjælpe med. Selve det, hvordan man pudser et vindue eller vasker en trappe, det er jeg sgu ikke verdensmester i, det er der nogle andre, der er. Det var det for i dag. Hvis der er nogle spørgsmål til, jeg render og laver, eller du måske selv sidder med en udfordring, som jeg kan hjælpe med, så smid dem her i kommentarfeltet, så tager jeg gerne en dialog om det. Og hvis du ikke er sådan en, der smider kommentarer, så kan du også sende mig en besked direkte. Vi ses.